Hej. Vi bruger i vores hverdag enorme mængder energi på at spekulere og tænke over, hvad andre mennesker må tænke om os, og spekulere på, hvad vi skal gøre i fremtiden. Vi spekulerer på, hvad vi har gjort i fortiden, og vi bruger enormt lidt energi på i virkeligheden at være til stede lige her nu. For eksempel kommer vi gående ned ad en vej, og på modsatte side, der møder vi en kollega. Måske er det en kollega, som vi har haft en diskussion med for en uges tid siden, og vi ikke har set før nu. Forestil dig, at du kommer gående ned ad den her vej, og vedkommende passerer dig på den anden side, uden at sige hej. Hvilke tanker sætter det i gang? Måske tænker du, nej, grunden til, at han ikke siger noget, det er fordi, at vi havde den her diskussion her i sidste uge, og nu er han mega sur på mig. Eller, nej, nu bliver jeg vildt vred, fordi hvad kan man kan da ikke tillade sig bare at gå forbi uden at sige noget, og uden at hilse. Der kunne være utrolig mange tanker. Bekymringstanker om, hvorfor vedkommende må ikke hilser, eller vrede tanker, eller en masse selvbebrejdelse. Men måske i virkeligheden har den her kollega ikke set dig. Eller måske har vedkommende set dig, men tænker det samme som dig. At nu har I haft den her diskussion, og vedkommende har måske svært ved at se dig i øjnene. Måske er vedkommende enormt flov over det, der er sket. Eller måske har vedkommende haft en dårlig dag, og er meget optaget af at være i sine egne tanker. Måske er vedkommende slet ikke til stede i nuet, og går og spekulerer. Der kan være utrolig mange forskellige årsager til, at vedkommende, at din kollega ikke hilser på dig. Så i virkeligheden, i bund og grund, ved vi ved ikke, hvad andre mennesker tænker. Vi ved ikke, hvad årsagen er til andre menneskers handlinger. Vi kan kun kigge indad og se på vores egen årsag, vores egen tanker. Og det er det, der er så fantastisk ved mindfulness. Det er så fantastisk, at vi kan gå ind og arbejde med at blive bevidste om, hvad det er, vi tænker, og hvorfor vi gør, som vi gør, hvorfor vi handler, som vi gør. Og mindfulness handler ikke om at holde op med at tænke. Mindfulness handler om at være bevidst om ens tanker. Ikke noget med at styre dem, men bevidst om dem og acceptere dem. Fantastisk.